Mit navn er Jens, jeg er 30 år, og jeg arbejder som IT-forpost i NC3, som er Nationalt Cybercrime Center. Og til daglig sidder jeg og assisterer Københavns Vestegns Politi og deres tekniske efterforskning. Som IT-specialist er det fedt at være i politiet, fordi man kan få lov til at bruge sine IT-kompetencer til at opklare sager og belyse nogle ting, som måske normalt politifolk ikke vil kunne. Vi er med til at bistå efterforskningen med at sikre IT-spor, blandt andet analysering af data fra mobiltelefoner, computere og andre digitale effekter, som politiet har beslaglagt eller skal undersøge. Vi er med til at uddanne politifolk inden for IT og cybercrime. Vi går nogle gange i retten og vidner, hvis der er nogle ting, som skal belyses. Og så prøver vi at holde os up to date med de allernyeste teknologier. Qua min tekniske baggrund som IT-ingeniør, så har jeg et helt andet perspektiv på, hvordan en computer eller mobiltelefon fungerer, end mine kollegaer, som er politiuddannet. Men at sammensætte de to giver rigtig god mening, fordi at vi ser tingene fra to forskellige perspektiver, kan derfor spare om, hvordan vi kan gøre tingene bedst muligt. En af de ting, man også skal være god til som IT-forpost, det er at kunne omsætte de tekniske spor og tekniske viden til noget, som alle parterne, der indgår i straffesager, kan forstå. Det er altså både efterforskere, anklager, selvfølgelig også dommerne, der sidder nede i retten og skal tage stilling til de tekniske ting. At man har fået omsat det blot fra nogle 0 og 1-taller til noget, som rent faktisk kan bevises og forklares nede i retten. Politiet som arbejdsplads er en spændende og også en meget varierende arbejdsplads. Der er sjældent 2 dage, som er ens. Et element af mit job er også for eksempel at bistå ransagninger, og det kan også være akut. Så der kan man også blive involveret fra dag til dag og med meget kort varsel. Før jeg blev ansat i politiet, anede jeg ikke, at der var så stort et behov for, at politiet rekrutterede IT-folk. Politiet er en vigtig grundpille i det danske samfund. Der er mange aspekter i politiet, som involverer IT-kompetencer. Så derfor så er det enormt vigtigt og enormt spændende og enormt givende at få lov til at bruge sin IT-ekspertise til at bidrage til efterforskningen og til opklaring af sager.